Hej, du kan blive gennem.dk, og velkommen til Minecraft Minigames episode 27, tror jeg. I dag, der skal vi spille noget Egg Wars, og vi vil gerne lige finde en bane, hvor det kun er os to, så vi cutter lige, og så har vi fundet en bane, hvor vi kommer i gang. Så kan jeg også forklare, hvad det er. Vi cutter nu. Okay, og vi er tilbage, og vi har fundet, det er faktisk det første game, vi gik ind i, det var et, hvor der kun var to på hver hold, fordi vi havde ikke lyst til at være sammen med en eller anden, der måske ikke er så god, eller forstår det så godt. Ja. Vi vil så heller ikke prale med, at vi ved alt muligt om det. YOLO. Men det så gælder om, det er, at man skal, der er sådan nogle generators, hvor man får jern, guld og diamanter, og dem kan man så bruge til at købe ting, og det er sådan lidt, hvor man skal ud og dræbe de andre, men hvis man får ødelagt sit æg, så mister man, så hver gang man dør, så forsvinder man, men hvis man stadigvæk har sit æg, så bliver man vækket til live, så det vil man ikke så gerne have ødelagt, og det er så vores mission at gå og gøre det surt for de andre. Ja. Så ja, det er sådan lige en kort forklaring på, hvad det her det går ud på. Så lad os bare komme i gang med at spille. Mikkel, har du lidt lærn, så vi kan opgradere? Jeg har 21. Okay, det er bare fordi, vi skal lære opgradere den her. Ja, jeg vil have at opgradere den her over. Yes, så er der level 2 generator her. Nu går det meget hurtigt. Også herovre. Godt. Så jeg ved ikke lige, om vi har en guld generator. Det mener jeg, den er hernede, hvis den virker. Vi overvejer altså bare lige at gå til at rush jer, og bare gå og flætte jeres æg. Jeg tror mest det, vi skal fokusere på nu, det er at komme ind til midten og gøre, så vi kan få noget guld, så vi kan få beskyttet vores æg. Gør du det, så står jeg og garter på stedet, hvis du gør det. Så har jeg lige noget gear, sådan vi ikke bliver flækket. Ja, jeg tager også lige noget skraldgear, og så går jeg bare... Jeg skal ikke bare lade nogen til dig. Eller har du nok selv? Jeg kan godt gøre det selv. Jeg ved ikke... Basic, og så kan jeg bare rigge dem. Jeg tror ikke, jeg tager lidt mad med. Ja, skal vi ikke lige være en, der står tilbage eller sådan noget? Jo, du køber bare noget gear til dig selv også. Så skal okay. Jeg lige have en masse blocks. Ja, Mikkel, jeg tror altså, jeg skal have nogle flere blocks. Har du noget jern? Eller jeg ved ikke, om der er noget derude. Ja, det er nok. Emil, jeg har noget her. Emil. Så kan du bare selv gå og samle med op. Ja, så er jeg bare op. Sådan. Og så jeg også 33 her, så kan jeg få et svær. Tager lige og rydder allerede nogen, der er blevet flækket. Eller vi har vi set det også. Det var orange, lige blev wrecked. Vi går da alt. Det er godt, det ikke også. Jeg finder, at hvis vi skal så over og blokere vores sted, jeg tager bare noget basic til at starte på, til at blokke den. Men imens du går ud og finder dem. Så skal det ind til midten nu. Bare skynde os afsted. Gør du det, du skal også med? Nej, du bliver bare lige hjemme til at starte med. Så putter jeg lige noget sandsten på, for at se, så det gør jeg smadre. Og gør sådan, du får et stensvær det hele. Fordi jeg har et stensvær det hele. Det er bare lige at blokere vores sted, så det kommer nogle fækker, så flækker det. Ja, og hvis der er nogen, der tænker, at er der ikke nogen, der har en bue? Ah, det koster sådan lige diamanter, det er ikke sådan lige så nemt at få. Ja. Så, nu er jeg snart derovre. Jeg er derovre. Og så bare sætte guld. Jeg skal lige dræbe ham her. Kom her, fister. Du skal ikke være bange, jeg skal bare dræbe dig. Okay, hvad koster det at aktivere en guldgenerator? Er det ikke sådan 10 eller sådan noget? Jeg tror, det er 10. Okay, jeg skal bare have nok til at starte dem, og så går jeg tilbage igen. Ja. Nu står bare surrounder vores ting med sandsten. Så er mit tre lag. Kom ud, ja, der. Mikkel, nu tror jeg kan aktivere dem. Guld, det koster 10, ikke? Det tror jeg, jeg er ikke sikker. Okay, og vi skal bare have dem aktiveret, fordi det er meget nemmere, hvis vi selv har dem aktiveret. Ja. Men nu skal vi også passe på, fordi nu er der en vej ud til os, men... Jeg skal ikke bare lige gå over flæk vejen. Nej, den er god at have, så kan vi gå i derind og okay. Få nogle ting. Nu aktiverer jeg lige alle vores generators. Så gør jeg det sådan, at vi lige finder lige en pick, ikke sådan noget. Hvor er guldgenerator? 5 guld, det koster meget mindre end jeg troede. 10 guld skal jeg hurtigt opgradere den igen. Men jeg tror lige, at først vil opsætte Diamond Generatoren i gang. Hvor er den egentlig henne? Jeg ved det ikke. Vi skal stadigvæk passe vildt meget på vores æg, fordi vi skal skynde os at få det der. Men jeg går lige op og gør sådan nogle ting, ikke? Der er en player på vej, Åh nej, shit. Herop. Åh nej. Det kan jeg ikke så godt lide, Emil. Så er han herop. Nu ser han det her på Emil. Nu ser han herop. Jeg rød battle ham. Battle for dig ind. Jeg flækkede hende. Sådan. Jeg smager lidt, der stiger over til os. Det var uhyggeligt, det der, Mikkel. Jeg ved simpelthen ikke, hvor diamant generatoren den er. Men Mikkel, pas på, de Emil, kommer... Emil, jeg smager lige, der stiger, som de kommer over til os. De kommer jo nok igen, men... Jeg ved bare ikke, hvor diamant generatoren er. Jeg holder øje, at der kommer nogen. Hvis de kommer, så smækker jeg dem. Hvor er diamant generatoren? Jeg har ingen idé. Måske oven på det sted her. Jeg tror, den er inde i huset. Op på anden etage. Jeg mener ikke. Jeg kan udenfor så. Og der er nogen der, hvis der er nogen der spørger, hvordan jeg fandt det her server, så... Eller det her game, det var... Nufi og Kovatis, jeg så spille det, så... Ja, heroppe er den, jeg havde ret.
Og så bare starter den, så bare har en diamant, og så får du win. Så går jeg altså lige ned og... Så jeg kunne en player, og så bare tænkte jeg, jeg skulle lige se at smække en. Så bare dig. Tænkte jeg, jeg skal bare flække en. Men så har jeg nok gået efter vores æg, Mikkel. Okay, det giver mening. Men jeg har også en efficiency 1. Så kommer en, der kommer en! Der er en her! Nej, du går ikke, fister. Det sker ikke, mate. Vi skal ned og have den her. Hold blocks. Den her cool generator, den skal jeg altså lige have sat i gang. Alle rusher også, det er mega irriterende. Åh, det er jo... Sikkert, de kommer altså fra højre af. Kommer vi se her sikkert igen? Ej, de har bare blokket sig herovre. Det er ikke derfra. Men der kom de herovre. Der er ingen sti herovre, men heldigvis fint, det går så æg. Okay, de grøde ryger dem lidt, det er jeg ret sikker på. Okay, Mikkel, jeg tager lige... Mikkel, jeg surrender den igen med noget mere sandsten. Godt, men du skal altså passe på, jeg tager også lige et stensvær, så jeg kan tage nogen, hvis der kommer nogen. Lad det dig. Ja, godt. Alting er peaceful her. Hvis du ved, jeg surrender lige med et lag til ovenpå. Ja, godt. Jeg begynder lige at købe obsidian. Godt, så begynder jeg lige resten, du kan komme ind med obsidianen. Du skal passe på, at der kommer tit nogen, og så venter de til, at man flærer den blocks, og så gør de. Jeg er klar, men... Du tog livet af mig. Væk. Du tog seriøst livet af mig, du sviller, mand. Og så kommer vi lige op igen, så folk tror, vi stadigvæk har den loop. Du tog livet af mig, Emil, og du døde, mand. Hvor mærker jeg rystede helt, når du kom. Okay, det kan også diamonds op på den. Jeg har den på filmen, det er genialt. Mikkel, kan du ikke lige gå over til op til diamantgeneratoren og se, hvor langt den er kommet? Ja, det gør de. Du skulle lige fortælle mig, hvor mange der er. Jeg har en del håb. Hvor mange er der? To. To? Ja, to. Jeg troede, der var sådan mange. Nu er tre. Godt. Fedt nok. Jeg har lige købt en obsidian mere. Jeg har ikke nogen pickaxe, det er ret irriterende. Jeg tager 100 for, når den bliver færdig. Den tager også 10 sekunder, for at den laver en. Så bare har den opgraderet. Mikkel, hvor mange diamanter har du? Jeg har ikke nogen. Vi skal altså stadigvæk lige passe på, om der kommer nogen. Jeg står herude nu. Jeg overvejer at kæmpe bussen, sådan at bare kan plukke dem, hvis de kommer. Sådan. Eller skal vi ikke opgradere den først? Mikkel, vi skal bare have 10 diamanter, så skal vi opgradere guldgeneratoren igen. Og det er sådan lidt, det er ikke kun godt til at beskytte vores har vi 6 æg, men det er rigtig godt til at... hvad er det nu, jeg snakker om? Våben og sådan nogle ting, de er ret gode. Mikkel, hvor er vores guldgenerator? Er det lige under? Jo, den ligger under jorden her. Jeg har lige samlet med guld op. Jeg har intet guld. Jeg har ikke fået den i rigtig lang tid. Nej, men det er fordi, vi bruger på obsidian alligevel. Ja, vi bruger det hele. Jeg går hele tiden og samler op, og så køber jeg et obsidian. Jeg har allerede 3, så det burde se rimelig godt ud. Sådan her, så går jeg lige. Okay, jeg fatter ikke, hvordan han er nede i kommet over. Der er ingen vej over. Det giver ingen mening. Udover i midten, det kan være, han er over i midten. Det ved jeg aldrig. Jeg har også aktiveret Diamond Generator. Jeg rushede bare derinde, tog det, jeg skulle bruge, og så gik jeg væk igen. Ja. Det kan være, at han kom ind fra midten af, Mikkel. Der har vi jo stadigvæk den der vej. Min mark har 2 mand, så kan vi opgradere. Godt. Så kan du bare blive der stående der. Og så bare give mig op. Jeg har den 1 nu. Om 10 sekunder, så kan vi opgradere den. Ja. Jeg var klar til at klikke. Jeg køber lige noget mere mad. Det er faktisk lidt... Hvor hun har opgraderet den. Så bare 25 mand næste gang. Nu går den dobbelt så hurtigt. Mikkel, det var guldgeneratoren, vi skulle opgradere. Åh, rip. Men Mikkel, nu går det meget hurtigere, ikke? Hvad koster det? 10, tror jeg. Ja, 10 diamonds, 10 diamonds. Godt. Det tager også dobbelt så lidt tid nu. Jeg kan jo lige noget mere mad. Jeg står bare nede ved guldgeneratoren. Okay, jeg skynder mig op, når jeg har 10, fordi jeg skal også se, om der er nogen der. Det vil nok være smart. Og så for der kommer nogen, hvad tager vi doom, hvis der kommer nogen? Vi står alle sammen indenfor. Vi mangler bare 2 mere obsidian, så har vi... Jeg går herude, jeg er klar, hvis der kommer nogen. Mhm. Godt. Gør du godt, så holder jeg vagt. Hvis du gør, så holder jeg vagt. Hvad er det vagt? Jeg går ned og kigger guldgeneratoren også. Ja, nu går jeg lige og sætter et obsidian mere på. Nu mangler vi bare 1. Eller har vi alle? Nej, jeg mangler der. Emil, jeg har 4 stykker. Er det nok? Nej, vi skal have 10 til 1 stykker. Får lige det med, du får det med mig. Kan du ikke se op til, om der er nok diamanter? Jeg tjekker lige. Ja, så går jeg lige ned og kigger til. Der er 5 der opstår, der nok. Der er mindst 5 der. Yes, så kan jeg købe den sidste obsidian. Ja, der er 10. Men vi skal alligevel, selvom vi allerede har nok... Du skal alligevel opgradere den. Jeg opgraderer den. Godt. Og der er det sådan lidt en bane, hvor man ikke, hvor man starter med hele ingenting. Nej, men gør og opgradere den igen. Så bliver den sidder her OP. Så skal vi opgradere diamanten først, så. Nej, hvad er der sket her? Hvad er der? Jeg har placeret en
obsidian forkert. Crap. Vi kan godt fjerne den. Jeg flækker den lige. Nej, Mikkel, det kan du ikke gøre med den hak, så går det jo i stykker. Men vi får det ikke alligevel. Jo, hvis vi finder en god nok pickaxe. Prøv for eksempel lige at smadre et stykke sandsten. Og så siger du, at det får du ikke noget af. Mikkel, vi skal bare have 10 guld, så kan vi få det. Og det jeg har 5 guld. Og den er sikkert produceret vildt meget nu, fordi den er opgraderet. Prøv det muligt, mand. Jeg vil lade ud af den. Kan du lige give lidt til mig, så jeg kan opgradere den? Jeg råber over og keeper. Ja, godt. Det er lidt et fail af mig. Der er sikkert nogen, der har siddet foran deres computer og skrevet. Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad gang i? Okay, nu har jeg et stykke obsidian. Hvor meget vil du have den? Du skal købe en pickaxe. Jeg har lavet en pickaxe. En diamond. Nå, jeg troede, at jeg skulle købe sådan der. Jeg blev fail. Ej, jeg købte en obsidian mere. Jeg købte lige en obsidian til jer. Tror du ikke, jeg skal have guld den her gang, Mikkel? Jeg har 20. Vi kan få en værre så. Okay. Ja, det er nok en god idé. Okay, der købte du lige en obsidian mere. Så kan vi jo bare beskytte den endnu mere, du ved. Så bruger jeg en diamond pickaxe. Efficiency 1, den er købt. Jeg siger lidt om, man kan mine den. Jeg køber også lige det samme. Så miner vi. Er det ikke sjovt? Siger den, der får noget af det. Mikkel Sandsten, det gør stort set ingenting, så jeg kigger I den gav ikke noget. Så du er ligegyldig, så har vi, hvad er det skal have købt den? Den skal være herovre. Hvad ser det der? Godt. Jeg blok det hele til igen. Ja. Så tror folk bare, at vi er sådan nogle noobs, der bare tror sandsten, det er bare det bedste. jeg har også lige en bad pick, jeg gider have den ikke. Det er for dig. Okay, og der er nok nogen, der synes, vi har farmet ret meget her, og det har vi også. Det var også det, der kunne på i starten. Ja, det var bare farming. Starten, den er sådan lidt over nu, men altså. Nu begynder det sådan noget sjovt, når sådan noget sker. Nu begynder sådan noget skud til at rush folk. Det nærmer vi os nu. Holy mod, der er mange diamanter heroppe. Det var 5. 5 kun. Jeg tror, der var meget mere. Du burde lige tænke dig om, når du bruger dem, ikke? Jeg siger, nu vil jeg til at opgøre den til min næste level af diamant. Jeg køber også lige en kiste, så vi har nogle ting, vi kan have vores ting i. Det ved jeg ikke, hvor god det er. Jeg har holdt kun 5 guld. Så kan folk komme og tage det, Mikkel. Har du overvejet det? Jeg gør også sådan her. Vi gør det bare. YOLO. Oh, ja. Jeg putter den. Hvor skal jeg putte den hen? Så jeg putte den sådan en svær side, så jeg aldrig finder den. Det er fint, det der. Nå, det kan man nummer det. Man skal bare bygge den udenfor. Dammit. Jeg kan også surround dem med alle mulige ting, og så bare putte den derind. Jeg er lige i gang. Jeg ligger den her længe. Jeg ligger den her også her i campersted. Her i mit herover er den. Emil, kig her hvor den anden. Lige herover. Emil. Prøv lige, jeg lige vil fjerne noget. Kig bagved dig. Den er lige herover. Bare sådan, du ved, hvor den er henne. Den er lige her. Det opdager man da. Ikke er mange, tror jeg. Der er ikke så mange, der er kloge her. Nu opdager man den ikke mere. Så bare lige svare. Mindre man har tænkt, der er noget. Der er mange diamanter. Nu har jeg 12 diamanter. Mikkel. Tænk dig godt, når du bruger dem. Hvad skal vi opgradere? Er det ikke bare diamantgeneratoren? Prøv lige, men jeg opgrader lige vores jerngenerator for... Hvor meget guld har du? Jeg har 2. Okay, så hjælper det ikke noget. Eller du kan godt komme og give mig det, hvis... Men skal vi ikke gå over og rush green, så bare flag green? Der er kun en tilbage. Vi kan også prøve at gå ind til midten og se, om der er nogen derinde. Vi skal gå ind... Emil? Hvad? Go for it. Vi skal lige have bedre svær. Jeg skal altså lige have bedre svær. Hvad vil vi bruge diamanterne på? Jeg ved det ikke helt. Jeg har 16 diamanter lige nu. Altså, jeg opgrader altså lige jerngeneratoren. Emil, skal vi ikke bare købe diamantsvær? Tænker jeg. Det ved jeg ikke, om det tager for lang tid. Vi kan også købe jernsvær for guld. Hvad? 16 guld for et jernsvær. Så opgrader generatoren i stedet for. Ja, det er nok en god idé. Sådan, nu kan jeg købe... Nu kan jeg købe... Jeg mangler en nu. Så er det næsten indstemt. Jeg kan godt købe jernsvær nu. Nu er den max level. Ja. Max. Hvad for en? Det var en generator. Godt, det var en god idé, det der. Det må jeg give dig. Okay, vi har 4 nu. Jeg har jernsvær. Og vi er hurtigt nu. Sådan. Hvor sætter den jern derovre? Det er vælt derude. Jeg har ikke engang brug for det. Okay, men jeg prøver lige at gå ind til midten og se, hvad der sker nu. Jeg kommer med, nej. Jeg bliver og camp over ved vores diamantgenerator. Jeg kan også samle de ting op, der er herinde. Jeg forventer ikke, der er så meget herinde alligevel. Vi lader en plæt derude. Jeg laver også mindre, så er der en flere. Det gør du bare. Go for it. Og der er nok nogen, der synes, kan... Eller hvad? Jeg skal lige begynde at snakke dansk nu.
Er det dig, der kommer? Det er dig, Emil, lol. Men der er nok nogen, der synes, at gulerødder, de er ret nederen. Men ja, det er det nok også. Det gør den ting. Jeg bruger dem alligevel. Der kommer en, der kommer en fra Purple. Der er en ude på en fra Purple. Han er ikke særlig jeg god. Kom til det. Han er ikke særlig god, jeg tager ham lige. Ja, jeg kan godt se, at vi kan få en bedre armor. Det er pæmmer brug for, det har jeg lagt mærke til. Han rusher lige nu, jeg rusher bare efter ham. LOL. Nej, what? Der er en, der skød mig med en bue. Er du noget ved? Ja. Yep. Oh, dammit. Nå, det var... Det er bedre end en ting. Måske. Ja, er faktisk ikke. Yep. Det gør vi har det ikke. Ja, så, altså jeg sidder ham ved det ikke. Ellers så er jeg rage quittet. Men det er jo så ikke, at jeg handler starter armor lige hurtigt. Jeg har lige en jern her. Kommer her, hvor sådan fortalt. Jeg skal altså lige have guld nok til at købe et nyt svær. Wow, du har lige fået dit nyt svær, eller hvad, Mikkel? Mm. Og Lostar, nok sige, du skal få et. Okay, det er i hvert fald nu. Skal jeg har 16 diamanter til dig. Okay, godt. Så bare køb, så bare gå ind og køb et. Ja, et diamantsvær. Gonna buy it. That is. Ja. Nu vil jeg tage Rory også. Vi har tænkt, at vi har dårlige ting, men det eneste, vi har godt, det er, hvad det hedder, vores svær. Emil, jeg synes, jeg kan se, at der er en rigtig god en derovre. En rigtig god grøn. Der er en grøn, han er mega vild. Nu kan han gå i midten lige om lidt. Godt, jeg tror, du skal sige, at han går til os. Nej, det så er jeg bare sådan, holy hul. Sådan. Vi har snart 20 mand, så vi bare kan opgradere. Skal vi ikke gå ned og opgradere guldgeneratoren? Det koster 25 diamanter. Ja, snart. Bare gør det så. Hvor er der kun 3? Der er vist en ude på sejlen. Ja, der! Diamant, kom nu hjælp! Yes! Der er en til! Mikkel, jeg har altså lige nået til regen. Jeg flækker lige en plære til. Oh my goodness, Mikkel. GG. Hey, der er en, en anden, der skrev GG. Jeg tænker lige, om de nåede mine, der skrev. De nåede ikke af mine. De siger hacks. Lol. De nåede ikke af mine. Vi får råbe til det. Pyha. Det var på et hængende hår. Jeg synes, vi hacker bror, når vi har så OP ting. I siger ikke, vi har det godt. Det er faktisk kun cool, hvad det hedder. For svær. Alt det er bare mega skrald. Vi skal tænke, skal vi lave armor, eller hvad skal vi lave? Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg vil lave noget armor. Det gør jeg også. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal bruge. Jeg skal bare lige have en mere, så kan jeg lave... Husk nu, bukser og chestplate er det vigtigste. Ja. Og chain helmet, det mener jeg faktisk, det er lige så godt som jern. Det giver ikke nogen mening. Nej. Så kører jeg lige dem her. Emil, har du noget jern i forvejen? Jeg har ikke så meget, men der er sikkert helt vildt meget over på generatoren. Der er nok nogen, der synes, vi ikke er så aktive, og det er sådan rimelig rigtigt. Emil, hvad for noget, hvad det hedder, armor har du? Jeg har chain helmet og jernbukser og chestplate, og så er jeg lædersko. Har du jernbukser? Ja. Har du jernsko? Nej. Har du jernhelmet? Nej, der har jeg chain. Har du jern chestplate? Ja. Har du det, Emil? Hvorfor købte du også? Nå ja, du. Man kan jo altid købe hjelmen. Mm. YOLO. Vi skal også lige have nogle backup items herovre. Har du pickaxe? Har du pickaxe? Ja, jeg har en efficiency 1 pickaxe. Godt. Jeg tror lige, jeg køber en bow. Jeg tror bare, jeg køber en med power 1. Mikkel, de andre, de har fået slået deres æg ud, og de er de eneste, der er tilbage. Åh, skal vi ikke rush dem, tænker jeg. Jeg har jo lidt fuld gear og sådan noget. Det ved jeg ikke, jeg tror lige, jeg køber lige en bue og nogle pile. Okay, jeg prøver også at bruge en bue, før vi gør det. Sådan, nu er jeg bue og pile. Kan du ikke også lige lave en bue til mig? Jeg kunne også godt lige tænke mig nogle golden apples. Det kan vi jo købe for 2 gold. Der får vi et normalt guldæppel. Ja. Jeg bare skal vi ikke godt bruge det som mad? Det ved jeg ikke, hvor klogt det er. Men husk nu, at jeg går godt nok rundt med... carrots lige nu, men det er bedst at have Emil. Der er lige noget sandsten der. Ja, tak. Åh, det er lidt for meget, Emil. Ja, det er meget. Okay, Emil. Ja. Er det den der er i live? Nej, det er bare, jeg så bare lige et navn. Der er nogen herovre, der er nogen derovre til venstre. Hvilken venstre? Herovre? Ja, jeg går lige og køber nogle gold apples. Emil, du ved, det er bare ham, der sælger, der står derovre. Rip. Rip, ja. Det er rigtigt. Jeg har ikke brug for carrots. Vil du have nogle carrots? Jeg har en masse steak. Ja, det er også det, jeg spiser. Så kaster jeg det bare væk.
Ja. Eller jeg kan bare putte over i kisten. Ej, det, ja, det gør du. Det gider jeg ikke til. Sådan. Man tror du, at jeg kunne rigtig godt en powerbore, fordi jeg går ofte og snap dem, og ikke for at snap dem væk, for at smadre dem. Jeg har punch 1 bow. Det tror jeg sådan er fint nok. Så får jeg power 1 bow. Ja. Mikkel, nu tror jeg altså snart, vi skal være med at stå her. Jeg køber lige nogle flere pile, og så er jeg ready to go. Så kan vi have powerbore, så køber jeg lige nogle pile. Jeg tror, du har mange pile. Jeg har kun halv stack. Så, altså, jeg har 45. Mikkel, kan vi ikke bare go for it? Så mange pile kommer færdig til skyde, når vi kun skal kæmpe mod 2. Jeg skal virkelig vi købe et OP. Det er inde med ind ved midten. De er begge to inde ved midten, og de har ikke nogen særlig gode ting. Go, skal vi rush dem? Nej, prøv lige vent. Han står bare der og kigger. Ej, hvad laver han? Han vil fjerne vejen. Kom nu, jeg kigger lige, om de har nogle gode ting. Om de har nogen bue eller sådan noget. Kan du lige kigge, om de vender om? Ja, godt. Det kan de godt ikke indtil videre. De er mega noobs. Jolo. Rush dem. Skal derover. Jeg sniper ham. Han lavede fail. Så må han fail ham der. Hvor? Det var what? Vi gjorde jo stort til det. Han deres fail kunne du bare se. Han blokkede her ret fandt. Vi gjorde jo intet i det der game. Bare skik. Jeg tror, at næste gang vi gør det her, så tror jeg, at vi skal være lidt mere aktive. Så kan jeg lige åbne nogle cubelets her til sidst. Åh, vi får en United Kingdom. Den er kommet. Nå. Det ved jeg for at tage. Super. Kom nu, lad mig åbne den næste. Åh, ja. Jeg får mere. Åh, vi får... Fik en cake hat. Jeg får... Yes, jeg fik en chicken hat. Yes! Emilia, jeg havde brugt 2. Nu får jeg en til. Jeg har en chicken hat. Fik en legendary iron golem hat. En legendary. Ej. I'm not kidding. Ej. Jo. What? Ej, det klæder sig lige, så skal man skal godt lige have en lapis ring, for at du kan få den. Du åbner lige den sidste cubelet. Kom så. Og vi fik en spider hat. Nej, det er jo skidt for det. Men jeg tror lige, jeg tager min chicken hat på. Vi fik en blue helmet. Så er der nu af chicken. Var det igen? Skal vi ikke lige gå ind i lobby 1, så vi kan slutte episoden af sammen? Jeg er oppe i lobby 1. Der står man, der kan være 100, der er 107. Det kan ikke være mening. Vi skal være team chicken nu. det har du. Ja, sådan Mikkel. Sådan team chicken. Men jeg kan godt sige, at vi var lidt nogle kyllinger, fordi vi ikke angreb så meget. Ja, okay. YOLO. Det var så alt for denne her gang af Minecraft Games. Og ja. Jeg håber, I kunne lide videoen. Så der gerne tilbage og sige ind. Du kan begynde med DK, og vi ses på den anden side. Hej hej.